Hej. I dag der er vi taget til til den anden side af Horsens for at se den genfundne bro. Den skal vi gå ud til. Der er lidt vej at gå. 300 meter, men den ligger derude. Og det er fin natur herude omkring. Ja, der kommer kig der ned, ja. Ja. Hej. Det er flot. Ja, jeg tror lige, vi tjekker lige broen først. Om den er sikker at gå på. Jamen, det er det. Er flot. Ja, det er folk, der sidder og spiser. Der er langt ned. Det er en god solid bro, den. Står meget fast. Nu skal vi lige prøve ned. Under broen. Foran døren. Den er da meget flot. Flot natur. Kom ind ned til. Den forsvundne bro, som er blevet gravet frem igen. Ikke så meget at se. Flot natur. Pæn bro. De er med i strøm. Ja.
begyndte der at slå græs, og så sagde han, nej, det begyndte der at regne. Ah, det drøbber lige lidt. Ja, det er det. Nå, lige stå lige ind. Og nogen, der er sunket ned, ligesom jeg var ved før. Sådan har de kørt med tog over i gamle dage. Broen bygges. Ja. Og det blev den. Det er det. 1899. Ja. Blev den lukket op. Man kunne køre på den. Og så blev den dækket til. Og det var egentlig blevet der. Ja. Det var heller ikke godt. Ja, det var heller ikke godt. Og så? Nej, det er jo klart jo. Så blev den bunden igen. Det var da noget underligt noget at dække den til. Synes jeg. Du, den siger, din kage, den er god. Kan I sige tak for mig? Og du er hurtig. Og du er godt grebet. Kæv! De kan da ikke engang slå en anden ihjel. De store. Ja, der er vi snakket. Ej, det er sjovt. Prøv at se den der. Nu kører den park. Det er ikke nemt at se på den. Den er stor. Hvad er stor? Det er så Bygholm. Der kan man spise. Sove.
Der er de så også springvand nede. Kom vi ned til springvandet i den grønne sø. Uha. Hvor grimt. Og det vand herovre, det er sådan grå. Det er en fin tur. Kan I se, hvor I er kommet til? Det er helt grønne. Ender dernede. Og med mange ender, så er der mange poop. Hotelstation. Vi har vores bodyguards gående foran her. Ja. Nå. Nu kommer der nogle nye bodyguards. High five. Jeg kan også tale dit sprog. Ja. Ja. Det er galt hårdt. Hvad siger du? Hva? Hvad siger du? Hva? Hvad siger du? Hvad siger du? Hvad siger du?